God aften, jeg er Ibi Støving, og velkommen til Ånderne vender tilbage. Et program, hvor vi undersøger alt mellem himmel og jord. I aften, der er vi taget hjem hos Gustav og Bitten. Og god aften til jer to. Hvad? Hvordan kan du vide, det er aften, Ibi? Ja, måske kunne det have noget at gøre med det mørkt udenfor, Bitten. Men I siger altså, at I oplever ubeskrivelige hændelser her i jeres hjem? Ja, alt muligt, Ibi. Alt muligt. I går for eksempel, ikke? Der kom jeg gående, altså jeg kom gående lige her. Lige her kom jeg gående. Og lige der, der begynder det at knage gulvet lige pludselig. Det er meget mærkeligt, det er meget mærkeligt. Ja, det er rigtig besynderligt. Kunne det være et tegn på, at I har ånder? Det kunne måske være et tegn på, at Bitten hun er blevet for fed. Det var sgu efterhånden alting, der knager under Bitten. Det er gulvet, det er sengen, det er efterhånden storbæltsbrugen, du. Ja, jeg tænker bare på, om I måske har tænkt på, om jeres spøgelse lider af dårlig hygiejne, fordi I har lugter lidt. Ja, jeg er sgu nok nødt til at pege på Bitten igen, du. Ja, den er god nok. Det er ikke godt, det er det ikke. Det er, fordi jeg går altså nervøs hele tiden på grund af alle de spøgelser, altså. Ja. Ja, der kunne jeg måske godt tænke mig at spørge dig, Ibi Støving, om er det umuligt at gå i bad, når man er nervøs? Ikke, hvis der er spøgelser på badeværelset, så kan man ikke. Der sker meget mellem himmel og jord. Jeg har selv været død. Tænker du da på dengang, du var kæreste med René Dif? Ej, gos! Åh, altså, prøv nu lige at høre her. Søde Ibi er jo kommet for at hjælpe os med at fjerne de dårlige ånder, ikke? Ja, hun kunne måske starte med at fjerne din dårlige ånde, det ville jeg. Jeg tænker så ellers på, om I har oplevet andet ubeskriveligt her i jeres hjem. Ja, jeg synes sgu, det er lidt ubeskriveligt, at jeg stadig er sammen med fede Bitten. Nu er spørgsmålet jo så bare, har I lyst til at få renset jeres hus og komme fri fra spøgelserne? Jeg synes måske, det der trænger til at blive renset her, det er første etagen på jer to, du. Bitten, hun tror på spøgelser, og du har været sammen med René Dif. Altså, prøv at høre her. Ibi, søde Ibi. Jeg er så glad for, at du også tror på, at der er sådan nogle væsner. De må ikke være deroppe i himlen, og derfor så retter de hvileløst rundt hernede sammen med os, ikke også? Ja. Selvfølgelig tror hun på dem. Hun har mødt dem. Hun har været vært på Paradise Hotel. Nej, der er spøgelserne. Jeg stør. Den bløder! Så for pokker, Bitten! Så virker ketchupdøren igen, du! Yeah! Yeah, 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 yeah. Oh, hvor er det godt! Hey, hvor er det godt! Ja, spørgsmålene, de er mange!